vise a og b i en eksponentiel funktion. Og jeg starter med at sige, hvor jeg opstiller to ligninger, der ligger i den samme graf. De hedder y2 lige med b gange a opløftet i x2, og y1 lige med b gange a opløftet i x1. Jeg vil dividere dem, så jeg skriver y2 delt med y1 lige med b gange a opløftet i x2 delt med b gange a opløftet i x1. Herefter kan vi se, at de her to er ens, b'erne, så derfor går de ud med hinanden. Jeg vil derfor stå y2 delt med y1 er lige med a opløftet i x2 delt med a opløftet i x1. Herefter så bruger vi vores potensregneregel, som siger, at når der for eksempel står m i opløftet p gange m opløftet q, så kan vi så ændre det til m p opløftet p plus q. Så vi sætter det op på sådan en anden. Da det her så er et deltegn og et gangetegn, vil der så stå minus, så derfor kommer det til at stå y2 delt med y1 lige med a opløftet i x2 minus x1. Herefter vil vi gerne have isoleret a. Så derfor sætter vi en rod på begge sider. Og da det modsatte af et dividertegn er en rod, skriver vi så x2 minus x1.